Jamen, velkommen til Sydsjællands Havedomscenter. Vi skal snakke lidt om det, at vi snart skal til at sælge nogle fisk. Det, der er brug for, det er, når vores fisk går enten indendørs her eller ude i køjhuset, så for at man kan sælge dem ud til udendørsdammen, så skal der simpelthen være noget varme til stede i udendørsdammene. Så når du skal have fisk herfra, så skal du altså tilsvarende have en temperatur hjemme i havedammen på en 13-14 grader som vandtemperatur. Og langt de fleste steder, når vi snakker med kunderne nu her også, det er, at de siger, at de har 6-8 grader. Så det ligner som om, der er en uge, 14 dage og lidt godt vejr, der skal til. Vi kan se, når kunderne kommer her nu, at de vandprøver, som de har med til os, som vi tester for dem, at de er meget sådan, det er virkelig surt vintervand, de har. Så de fleste af dammene vil på det her tidspunkt på året virkelig godt kunne bruge et større vandskifte. Og det er altså ikke at tømme regnvandstønden ned i, det er at starte noget postevand og ligesom kompensere for alt det regnvand, der er. Så ses vi snart i Sydsjællands Havedomscenter til noget fiskesalg.